Når nu, at vi gerne vil have vores hund stille og roligt ud af døren, og Windy i det her tilfælde, som når vi åbner døren, at den ikke bare springer ud. I kender det godt, vi rejser os, og vi skal ud og gå en tur med hunden. Hunden bliver begejstret og hopper og danser og springer og alle de her ting. Men vi vil gerne have ro på egentlig, fordi alt det, du får fra starten af, det er også sådan hele turen, den kommer til at være. Så er det sådan her, du får det fra starten af, så er det også sådan en tur, du får. Er det ro på, så er det også sådan en tur, du får. Så nu skal jeg bare se, hun er faktisk lidt træt, og det er også fint. Hun har ligget og sovet, og nu har jeg egentlig bare taget hende med herude i gangen, entréen. Men det vi gør, det er, at jeg vil egentlig gerne illustrere, hvad I gør, og det gør jeg også selvfølgelig også. Et, så tager jeg mine godbidder, som er her. Dem tager jeg selvfølgelig på her. Så siger hun, hey, der vågnede hun lige der og kiggede op, ikke? Det der, det ved jeg godt, hvad går ud på, siger hun så. Så tager jeg selvfølgelig også mine sko, lige så stille og roligt, som I også vil gøre, om I har den ene eller den anden slags sko på, så ved hunde og de lærer et eller andet sted, at okay, når du begynder at gøre det her, så kan de godt se, hvad er det, der sker bagefter. Det er noget med, at vi skal ud og gå en tur. Eller muligheden for, at jeg skal med som hund, den er altså til stede. Og de er jo opportunister jo, så de siger, hey, ja, prøv lige at se, om det kan lade sig gøre, at det er, at jeg kan komme med. Og hun siger, det kan du, eller jeg siger til hende, det kan du godt. Men jeg vil gerne have den her ro på. Og lige sidst tager min jakke, og tager den på, og alt det her vil jeg gerne have med ro på. Alt det her vil jeg gerne have med, at vi kan, og, altså, at der er ro på. Og derfor, alt det her med, at der er, at hunden sidder nede foran os, laver et target og alle de her ting, det er jo noget af det, at vi begynder at trække op af hatten, når det er, at vi skal til at leve i den rigtige hverdag. Altså med det her med de praktiske ting. Det er egentlig bare for at være super praktisk. Så tager jeg lige den sidste rigtig gode ting. Og det er jo selvfølgelig det, der indikerer, at hun skal med. Det er jo snoren. Så det jeg gør, host host skat. Det jeg gør, og det jeg gerne vil, det er, at hun ikke bare springer ud af døren, når jeg åbner døren. Det vil sige, hun har jo fået lov at snuse til snoren, den kender hun, det gør jeres hunde også, ikke? Så siger den, okay, det er bare den snor, jeg kender. Så giver jeg hende snoren på, og jeg træner jo altid med lang snor, så jeg tager hende egentlig hen her, kan I se her, der. Kom, skat, kom. Åh, den sidder lige skævt, den der. Så drejer jeg lige rundt igen, for jeg vil gerne have, at hun har ansigtet til døren. Kom. Og hvis ikke, at hun gør det, og jeres hund ikke gør det, så tager jeg bare lige en godbid med og siger, det er den her, du kan få, skat. Kom. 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 Ja. Det er jo fordi, hun ved, hun kan godt ikke bare tage dem. Kom så. Ja. Sådan det her. Sådan det her. Kom. Ja. Kom. Sådan det her. Så får hun den bare lige for at rejse sig og gå hen, ikke? Så tager jeg hen, stiller mig her og beder hende om at sidde ned i ved med den her hånd her. Og så får hun bare for egentlig at lige sidde der. Nu skal I se, det her det er fuldstændig som øvelse 1. Nu er der bare stimuli på, og stimulien er, at der vi åbner døren. Så lige nu, der giver jeg hende bare for at sidde der, og egentlig bare være. Det er en øvelse, hun kender. Så når jeg tager fat i håndtaget her, så larmer det jo i det, man tager det ned. Det gør de fleste håndtag. Så det jeg gør, det er, at jeg tager håndtaget ned og ser, hvad hun gør. Jeg åbner altså ikke døren. Jeg tager bare håndtaget ned sådan her. Så kigger hun selvfølgelig på døren og siger, hvad sker der der? Kigger op på mig, og det får hun så en godbid for. Så, alene det, at lyden er der, det åbner altså ikke døren. Nu skifter jeg hånd, så jeg tager hende på ryggen, men jeg holder hende lige så kort, som hvis jeg holdt her. Sådan her, ikke? Så jeg holder hende lige så kort, ikke stramt. Og så får hun bare en godbid igen. Så tager jeg hånden ned, og I kan høre. Det var godt. Så får hun altså bare for lyden. Men hun skal blive siddende, og det er jo det, det hele handler om. Kan I se, nu tager jeg hånden ned. Om lidt, så kigger hun på mig. Der. Så åbner jeg døren en lille bitte smule. Og lader den stå åben. Den står 3 cm åben nu. Lader den være der. Og hun får en godbid. Og sådan kører vi frem lige så stille og roligt. Så en åben dør er altså ikke ens betydende med, at jeg skal piske ud af døren. Det er noget, man er, at jeg skal stadig blive siddende, indtil at der, at jeg får at vide, hvad det er, vi skal. Så tager jeg døren, åbner den en lille smule mere. Hun kigger op. Sådan. Får en godbid. Jeg åbner den lidt mere. Faktisk helt op nu. Hun kigger tilbage på mig.
får en godbid. Og det er sådan, man gør det, lige så stille og roligt. Det jeg så gør nu, det er, at der skal kameraet selvfølgelig følge med. Det er, at vi går ud på den anden side. Det vil sige, at jeg samler lige alt det her op. Fordi jeg har jo lang snor jo. Så det skal jeg lige have med ud. Og så siger jeg til hende, når jeg kommer, altså jeg beder hende om at komme med ud, og så beder jeg hende om at sætte sig derude, fordi når I kigger, så har vi 4-5 trin ned hernede, og så får vores hund ikke bare gå ud og pisker ned, så går vi altså ud. Kom skat, og sætter os herude. Kom. Lige så pænt, stille og roligt. Der. Og så skal hun have godbiden for det. Fordi jeg vil jo gerne have tid til, at nu kan I bare blive inde på den anden side. Jeg vil gerne have tid til at lukke døren. Sådan her. Og vi står stadigvæk herude og kigger. Jeg ved ikke, om I kan kigge igennem ruden. Det kan I måske. Og se derover. Yes, lige præcis. Så vi er her stadigvæk. Lige så stille og roligt. Og det er fuldstændig det samme. Og der er de her 4 trin ned. Det jeg så gør igen, det er, at jeg åbner døren en gang til. Gør nøjagtigt det samme. Hun bliver siddende. Får en godbid. Sådan der. Og ellers så skal I altså, hvis hunden rejser sig, så lukker I bare døren. Rejser hunden sig, så lukker I bare døren. Det er sådan, det er. Altså, ikke noget med at hive i hende, ikke noget med. Det skal altså ikke kunne betale sig at rejse sig, når de hører en dør åbne, eller de ser en dør åbne. Det kan betale sig at blive siddende. Så siger jeg til hende, nu giver jeg hende snor. Nu tror hun jo, vi skal ud og gå. Det skal vi ikke. Går jeg bare ind igen. Kom skat. Og hun sætter sig en gang til. Prøv at høre, sådan fremdeles. Og det får hun selvfølgelig for, fordi at det er, at hun gør det rigtige. Husk nu, hun er kun 17-18 uger gammel, så det er jo et eller andet sted meget fint, at hun gør det. Men det her, det har vi ikke trænet. Vi har ikke trænet dør ind og ud overhovedet. Alt det, vi har trænet, det er de 6 øvelser, som I også har trænet. Så det er det, der er med til, at det er en hund. At vi kan, altså at hunden kan vente ved en dør, hvis vi bare lige gør det hurtigt op, altså de forskellige ting, eller træner det lige så stille og roligt. Og det skal I også bare gøre. Så får I også en hund. Nu prøver jeg igen. Kan I se? Nu prøver jeg, hvor jeg ikke holder hende. Kan I se det? Altså jeg holder hende ikke, og det ved hun godt. Så siger hun, nå, men det er noget med, at vi skal den vej derud. Og der skal jeg være sikker på, at det er, at jeg har, så jeg kan træde på snoren, så derfor tager jeg den lidt frem, sådan der. Ikke? Så nu går jeg hen her. Nu holder jeg ikke snoren, nu træder jeg bare på den i stedet for. Og venter jo selvfølgelig, til hun kigger på mig. Det er samme, altså det hele er det samme. Der er bare forskel på, om jeg holder den i hånden, eller at jeg træder på hunden, altså snoren. Det er fordi, de ved godt, når du har den i hånden, og når du ikke har den i hånden. Det ved de godt, det lærer de lynhurtigt. Så hun skal også have en fornemmelse af, at når hun bare sidder der, så skal hun stadigvæk ikke gøre det. Og til sidst skal vi jo kunne gøre det uden snor på. Selvfølgelig skal vi kunne det. Og der hun kigger tilbage, giver jeg hende godbiden og åbner døren en lille smule. Det her skat. Sådan der. Så fjerner jeg foden fra snoren. Åbner døren. Hvis hun vil rejse sig nu, så kan jeg ikke nå at lukke døren. Så vil jeg træde på hende. Hvis at hunden laver fejl og rejser sig og alle de her ting, så vil den gøre det. Nu skal jeg lige hive den her ud. Så vil den gøre det allerede der, når døren er i den der. Og så vil du bare, hvis hunden rejser sig, så lukker du bare døren igen. Så en åben og en lukket dør betyder ikke, at hunden skal piske ud af den. En åben og en lukket dør, altså når man åbner og lukker den, betyder, at du skal blive siddende. Kig på mig, vent på indtil, at jeg siger, at vi godt kan gå ud lige så stille og roligt. Nu går vi ud igen, nu beder jeg hende om det. Skal du bare se her. Kom, skat. Kom. Windy. Sådan der. Så er altså ikke noget med at pisk ned ad trappen, vel? Fuldstændig det samme vil jeg gøre, når nu vi skal gå tur. Nu filmer jeg det ikke nu her, men når vi skal gå tur. Kan se, nu træder jeg lige på hende. Altså på snoren. Fordi hun siger, at vi skal jo derned. Ja, ja, det skal vi. Men det kommer du ikke til. Fordi du skal lige vente. Så filmer vi det altså alligevel. Fordi nu skal I se her. Det kan altså ikke betale sig. Så siger hun, jamen jeg går lige ned.
Hun har lige fundet et eller andet, der ligger dernede. Det er ligegyldigt, jeg hiver hende ikke tilbage. Jeg træder bare. Det er vigtigt, at det er, at vi venter på, at det kan altså ikke betale sig, det hun gør. Bortset fra, at hun har fået et eller andet, som hun godt kan spise. Så jeg tager det lige væk her. Selvfølgelig. Sådan der. Væk med det. Sådan. Så kan jeg kalde på hende. Wendy, kom. Sådan. Sæt. Bliv. Bliv har vi jo trænet. Det er øvelse 6. Så det kan vi jo godt. Skal vi se her. Sådan der. Så går jeg ned med hende. Kom, skat. Kom. Kom. Og igen. Her. Vente. Med at det er, at hun... Det er altid nemmest at få hunden til at sætte sig ned, ikke? Når ikke de er rolige. Hun kan godt bare stå og bare være, ikke? Sæt. Sådan. Men hvis de ikke kan det, altså stå og vente, så få den til at sidde ned. Og herfra, nu kan jeg gå en tur. Nu går jeg en lille tur herhen, og så kommer jeg ind igen. Og det er bare sådan, at turen kommer til at se ud i dag. Og det er jo for jeres skyld. Det er jo ikke for hendes. Wendy, kom. Kom, skat.